Nå, herlige Harald. Nå, der var en, der kendte mig. Han siger mig, han får jo altid fornærmet. Du må lige tage et billede af ham, når han sidder der, hva'? Det gør jeg. Ja. Han skulle også sige noget. Giver du noget? Hvad skal jeg sige? Ja, skal du sige det, du plejer at sige. Hvad kan gøre dig glad, plejer at sige? Ja, men tak. Interesse. Du filmer dig. Hvad siger du? Jeg filmer dig. Du filmer mig? Ja. Oh, så må jeg sige noget fornuftigt. Ja, du må sige noget fornuftigt. Kan du det? Jeg har jo sagt så meget i hele mit liv. Så det bliver gentaget, så jeg er lykkelig over, at solen skinner, og det er sommer udenfor. Og så der er meget at være taknemmelig for. Også at være fået lov til at blive så gammel, som jeg er. Det var det godt. Ja, det er jeg også taknemmelig for. Meget. Jeg er født i 1933. Så jeg ved knap nok, hvor gammel jeg er. 33. Det kan jeg ikke. Ja, det er 82. Hvad siger du? Er det ikke 82? Jo, det siger tror jeg, det er omkring. 80, det lyder så gammelt. 82. Ja. Men jeg er jo også derhen. Hvor gammel er du? Jamen, jeg er 10 år yngre end dig. Ja. Cirka. Mm. Så. Ja. Når man kommer i denne her ende, så begynder man at spekulere på, hvor lang tid man er tilbage. Ja, top. Det ved vi jo heldigvis. Nej, heldigvis. Vi vil alle sammen gerne være gammel. Ja, eller få lov at leve længe. Det kommer lidt an på, hvordan man har det. Ja, hvordan man har det. Ja. Jeg har det sådan, at jeg godt vil leve lidt endnu. I solen. Ja. Ja. Og mine lyster. Det svinger meget med mig, hvordan jeg har det. Ja, det. Sådan. Mm-hmm. Men jeg skal jo tage en masse medicin. Det skal du sikkert også. Nej. Nej? Det skal jeg ikke. Det er blevet med at sige, det er noget lægerne bilder dig ind. Det er noget lægerne bilder dig. Ja. Okay. Det er det. Du skal føle, hvordan du har det, altså om dine funktioner i ånd. Om du har lyst til sex, og, eller at du er gået i stå, eller det slags. Jeg er ikke gået i stå. Nej. Jeg kender jo en, der siger, at hun har sjældent mødt en på 71, der er så aktiv som mig, og har gang i så meget som jeg. Så ja. Jeg må holde lidt igen. Ja, ja. Men det er dejligt, har det sådan. Og hvis du nyder det. Så tillykke med det. Ja. Så jeg er der er folk, som jeg ikke har filmet, som er døde. Og selvom man, når det først er døde, så tænker man på, hvorfor fik jeg dem aldrig på den måde, de snakker på. Nej. Så er det jo altid for sent. Ja. Der er jo en del. Så. Ja. Nu har jeg tænkt på det med dig også. Jeg har nået at tage et par billeder af dig og John, mens han stadig var der og var på benene. Ja. Og det er et par meget gode billeder, hvor jeg sidder herovre. Ja. Tak. Det er meget glad ved. Og du sidder vel i husk os i det mindste, eftersom vi har skabt det. Ja, du, det gør vi. Ja, det er godt. Ja, det skulle man høre. Har du stadigvæk lidt sexliv? Ingen sexliv. Ingen sexliv? Nej, den er gået på pension. Er det ikke trist? Ja, det ved jeg sådan ikke. Jeg har travlt nok med den hele mit liv, så det er sgu meget rart at være fri for egentlig. Vi mænd er jo styret af den der pik der. Ja. Så. Ja, der er stadigvæk. Og det skal vi også være, det er vores natur jo. Mm. Det kan ikke nytte noget, at der er nogen, især kvinder, der protesterer over det, fordi det er sgu sådan, vi er skabt, altså. Og det er meningen med det. Så. Ja. Sådan er det.
specielt fint. Ja, jeg tænkte på, at jeg kunne godt lave en eller anden med Mercedes her. Det kunne jeg godt.